så spænder og trykker det lidt mellem tænderne. Tak for at være med næsen. Kan du lige sætte en kæle med maven? Hej, jeg hedder Sebastian, og i dag skal jeg have rykket den her tand ud. Og det er jeg lidt nervøs for. Hvad synes I om at komme til tandlægen? Skriv det ned i kommentarerne. Det, der skal ske i dag, er, at jeg skal have rykket en tand ud. Det værste, der kan ske, er, at der er stor rod på den tand, jeg skal have rykket ud. Fordi at så gør det ondt. Sebastian. Grunden til, at jeg ikke bare kan lade mig få rykket min tand ud, det er fordi, at der er ikke noget plads. Så derfor skal vi have... Derfor skal jeg have de der tand ud der. Så den følelse, jeg har, det er sådan lidt... Nej. Det er denne her, jeg skal have trykket ud. Ved siden af den skarpe her. Den her. Ja, så er det snart tid til at komme ind til tandlægen. Ja, det bliver spændende. Sebastian. Yes. Hej, jeg hedder også Sebastian. Kom du bare med mig. Når man kommer ind ad døren, og man kan se, at de bare er klar til at gøre det, så sidder man lidt, så sidder man sådan lidt, tør jeg nu? Jeg kører stolen tilbage. Yes. Sådan der. Og man kigger godt op i loftet. Ja. Så det første, vi skal have på, det er næsen. Yes. Når de er i gang, så altså, kan det være, at man kan høre lidt musik. Altså det har jeg tænkt mig at gøre i hvert fald. Så begynder vi lige så stille og sætte trylleluften til, når vi lige har set, at du kan trække vejret med den på. Nålen, vi skal bruge, når vi skal lægge bedøvelsen, den ser stor og voldsom ud, men det er kun den aller yderste fest, vi skal bruge, når vi skal lægge bedøvelsen. De kommer så, der kommer sådan en lille bitte nål op sådan ind imellem dit tandkød. Men man kan slet ikke sådan mærke det overhovedet, faktisk. Fordi hvis du kommer til at mærke noget, der går ondt, så må du endelig lige løfte en finger. Aha. Lige præcis. Sådan der, ja. Yep. Så har vi en luxator til at ligesom starte med at løsne lidt på tanden. Sådan der. Er der noget, der går ondt, når jeg gør det? Nej. Det var godt. Når man ligger inde i stolen, så er de jo i gang med sådan at rykke den sådan ud. Så jeg kan godt sige sådan nogle knaselyde, men det er jo fordi, det er sådan ikke særlig rart at høre på. Det får man ikke sådan super godt af. Ja, pause. Men det er jo kun fordi, at den er i gang med at blive løs fra knoglen, at den siger sådan... Er du klar til, at vi rocker lidt videre, Sebastian? Er der noget, der går ondt, hvis jeg gør sådan her? Nu kan jeg jo ligesom vinke lidt med tanden, så den er blevet løsere. Er det okay? Ja. Ja. Så, og så holder jeg lige et tryk her. Det er det, der får de her elastikker, tanden sidder i, til at slippe. Og så går der ikke længe. Nu er det godt med næsen. Træk vejret med næsen, kan du det, Sebastian? Kæl med maven. Så. Sådan. Hvor er du god, Sebastian. Virkelig flot. Godt gået. Og det var en lang krabat. Det var virkelig en stor en. Men altså, man skal ikke være bange for det. Altså, det er helt okay sådan at være nervøs. Men man skal ikke være bange for det, fordi at tandlægerne, de er rigtig søde. Og hvis du beder dem om lidt ekstra bedøvelse, sådan det ikke gør ondt, så gør de det bare. Hyder. Det var mega sej, Sebastian. Godt tak. Hej. Det her, det er den tand, jeg har fået rykket ud. Det gjorde næsten ikke ondt, så jeg synes ikke, I skal være bange for at få rykket tænder ud. Hvis du vil se mere ultra ægte, så klikker du bare herover et sted.